softice. Ja, hvor store skal de være? Det skal være den store, ikke? 2 af de store. Og så med drøsser. Er til ungerne? Ja, det er til ungerne. Ja. Det bliver 22 kroner. Ja, tak. Vi har måske lige penge. Ja. Det er skønt. Herligt. Der var 20, og der var de 2. Det var 2 store med drys. Jeps. Hvad skal det være for noget drys? Chokoladedrys, ja. Så får den en gang chokoladedrys. Og værsgo. Chokoladedrys også til dig. Og værsgo. Det er jo næsten ikke noget is på den. Hvad var? Der er næsten ikke noget is i den, synes jeg. I den? Is. Ja, den og den. Se Må jeg lige sammenligne dem? Prøv at sætte dem her engang. Se den der med is deroppe. Hvis vi så tager lidt herfra og putter herover på, så er de lige store. Jeg stopper fingrene ned. Hvad var? Ja. Det er som om, den ikke former det rigtigt. Jamen, det er en stof, der skal stryge rigtigt. Hvad skal det? Nej, du ikke stå og spise af den. Så gider jeg fandme ikke den. Jamen, så lave en anden. Ja. Det var herovre, jeg slikkede, så tør vi lige det her af. Værsgo. Prøv lige, stop lige. Vi finder ud af et eller andet. Du har betalt for noget, så skal vi... Nej, stop nu. Rolig. Vi finder ud af det. Sådan her. Det var nede på... Stop lige. Hey, kom lige, så skal du have dine penge tilbage. Skal have dine penge tilbage. Så giver jeg 10. Jeg laver en ny til dig. Det må du undskylde. Jeg laver en ny til dig. Er den stor nok? Pas på, jeg ikke drypper på mit bord. Sådan her. Du skal have drys på. Vent lidt. Sådan. Og hvad skal du have på? Chokoladedrys. Chokolade? Undskyld. Ej, tror du ikke, vi skal have en softice? Værsgo. Tak. Var det ikke dig, der bestilte en også? Jo, men Du har stået og spist af den. fingre og tryk. Ja. Hvad siger du? Nå, undskyld. Jeg vil lige tørre det af. Det var hernede på kanten. Værsgo. Ej, du skal lave en ny softice. Prøv lige at se her. Vi gør sådan her. Nej, nu holder du op. Du laver en ny softice. Den der. Nej, vi vil have en ny. En ny. Ja. Ja, så får I en ny. Og hvad skulle der på at drys? Ja, rolig, vi finder ud af det. Den skal være lidt større. Værsgo. Det er plaster. Det var sgu pinligt. Værsgo. Det var fordi, jeg skar mig her forleden dag. Jeg var i sauna. Prøv lige at se her. Vi finder ud af det. Hvis vi lige tør det her af, sådan her. Så giver du også penge tilbage. Jamen, så får I 2 nye. I får 20 nu. No problemers. Sådan. Chokoladedrys. Og værsgo. Og chokoladedrys. Undskyld. Værsgo. Hvad bare?